det vil jeg bestemt mene, vi er. Ja, det tænker jeg. Jeg kan godt hive det op der. 70-30. Hvad er man? Nå, nana. Nana. Nana, nana, nana. Ja, men man er, jeg tror, det er noget med, man er sgu lidt, man er lidt fræk. Man er oppe på tæerne. Okay. Ja, min første tanke. Det er klart. Ja, jeg tænker også klar. De har mødt en pige i byen. Ja. Hun hedder Nana, og hun er bare klar. Og hun er klar til noget, Nana. Ja, det er hun. Jeg tænker det samme. Ja, den tager vi. Fy for. Og så har hun ikke været helt Nej, så klar hende der. Ikke været klar hende der. Nå. Scarlett. Hvordan fanden finder man på sådan noget her? Ja, de er nogle vilde drenge. Ja. Jeg tænker noget med noget... Det kan ikke bare være Scarlett. Scarlett, hvad var det? Jamen Scarlett, du er for fuld. Du skal få Scarlett. Det lyder også godt, jo. Jamen det gør det. Men du kan sætte det ind i alle sammenhæng, fordi du ikke aner, hvad det betyder. Ja. Jeg tænker noget 80'er-tøj. 80'er? Er det ikke? Hva? Er det ikke? Jeg tror du ikke, det er det? Jeg tror, at det er 80'er. Ja. Ja, nu siger jeg, at du er for fuld. Du er for Scarlett. Nej, hvor er det vildt, mand! Hvorfor går du væk fra det, for fanden? Du bliver bange, jo. Ja, jeg blev bange. Nå, hvad står der? Der står pat. Pat. Boss, nu skal vi til at tjekke ind nu. Det mest indlysende, det vil være den sidste. Du er lidt pattebarn. Ja, men boys, det er ikke indlysende. Du kunne godt være psykopat. Ja, jeg tænker også psykopatisk er nice. Ja, det er altså... Det kunne ligne dem, af hvad jeg har hørt og læst lidt om. At det er sådan noget, de går og siger. Nå, så siger vi det. Skal vi sige det? Ja, den tager jeg. Cool. Ej, var det flot. Flot. Hafler. Nej, hafler. Kan du ikke den? Altså, hvis du er i Aalborg og siger hafler, så tænker du ud af raffle. Jamen, det tænker boys ikke. Det tænker de ikke. Nå, hafler. Ej, hvor er det svært, synes jeg. Det var skuffende, at jeg kan lidt mere. Det vil jeg gerne endnu om. Ja, ja. Lidt skuffende. Ja. Kunne det være piercing? Ja, det tænker jeg også. Det er så langt ud. Det er så langt ud, ja. Det siger lige... vi noget med tatovering og piercing. Vi siger piercing. Det er helt vildt, det er. Vi rammer én. Ja, det er ikke så godt. Ej, jeg tager den på min kaffe, og vi ikke får 2-3 i hvert fald. Ja, det er fair nok. Vi prøvede. Ja, jeg vil gerne sige undskyld til Thor. Det var det sted pinligt. Det vil jeg gerne indrømme. Så hvis du ser det, så giver jeg en drink, når sæsonen er slut.